Se, nu er Lulu jo blevet præsenteret, slash selv valgt sin egen dummy, den der skal arbejdes med. Vi skal bare lige huske en ting. 1. Det er ikke legetøj. 2. Det er mors. Det er altså ikke Lulus. Det er en, som Lulu kan få lov at låne af mor, når det er, at mor synes, at nu skal vi lave sådan noget træning her. Sæt Lulu. Good dog. Og inden at de skal lære at abortere, så skal hun jo synes, at den er rigtig, rigtig fed. Og det kan gøres på flere forskellige måder. Man kan lege det ind i hunden og lege, så det kan du prøve at vise, hvordan man lige leger, for eksempel. Ved at se, hun bevæger den lidt tættere ind mod dig selv, sådan. Så skal der være interesse i det.